altså, nu er de sådan 30 år yngre end mig. Præcis. Men altså, ja, de er nogle yndige unge mænd. Sagde hun helt gammel. Ja. Nu er du ved at se filmen med Paprika. Er det en god film? Ja, super film. Det synes jeg absolut. Nej, det behøver jeg ikke. Men det synes jeg, den er. Ja, så er Lyngby er rigtig godt. Og det er rigtig godt, fordi det har sådan noget med en god ungdoms... talent. Du ved meget om fodbold, især i Lyngby, kan jeg... Ja, men det er, fordi jeg synes, det er en god klub, ikke? Altså, jeg er jo sådan... Jeg tør næsten ikke sige, at jeg er jo en Brøndby-pige, ikke? Jeg er spændt for det der, så men jeg bevæger mig lidt ind og kan godt lide klubber med god karma. Jeg kan godt lide FC Midtjylland, og jeg kan godt lide FC Nordsjælland, og jeg kan godt lide Lyngby. Og, altså, jeg kan godt lide gode klubber med sund karma. Det kan jeg ikke sige, at Brøndby måske har altid, men jeg er jo vokset op delvis i Vestlanden, så det er jo rigtig fodboldklub.